Hej alle sammen. Det her er fra Morgennyt, og vores gæststjerner det er Amalie og Peter, men de sidder desværre kun i en rum. Så nu starter vi med Amalies interview. Ja, hej. Hej Amalie. Hej. Hvad tænkte du først, da du så Peter? Altså, jeg tænkte, at Peter, han var den eneste ene for mig. Ja. Og jeg tænkte, altså Peter, jeg elsker ham rigtig, rigtig højt. Og vi skal snart giftes. Husk det her det kommer ud på tv, gør det ikke? Jo, det gør godt. Okay, det var så det, jeg tænker om Peter. Ja. Amalie, hvad laver du i din fritid? Altså, jeg er i gang med at give en ny CD-kontrakt. Og ja, altså, jeg har jo sunget rigtig meget, og jeg har jo sådan begyndt jeg har øvet rigtig meget på en sang. Sådan, os to, du og jeg, bliver det dig og mig, os to, mig og dig. Ja, det er sådan noget, jeg har. Det var meget godt. Ej, tusind tak. Nå, Amalie, går det godt imellem dig og din mor og forholdet? Ja, altså, min mor, altså hun er bare vildt underlig. Hun passer slet ikke ind i familien. Der er jo ingen andre i vores familie, der er underlige overhovedet. På nogen måde. Altså, vi andre, vi kan jo godt finde ud af at være sådan normale og sådan noget. Altså, min mor, hun er bare vildt mærkelig. Og jeg forstår bare ikke, altså, hun render rundt med, og spiller mor over for mig. Altså, jeg ved godt, altså, sådan en underlig mor, som der ikke er meningen, hun skal være. Ja. Ja, altså, det er jo ligesom om, at jeg er den voksne her i familien. Det gør det, Amalie. Det er rigtig godt. Hvad med dengang, du var med i Paver's Hotel? Hvad synes du om hende der, Stina? Men hun hele tiden kom sammen med Peter og det der. Ja, altså, Stina, hun er bare en luder, og hun ligner en russisk roulette. Du ved godt, hvad en russisk roulette er, ikke? Ja, de slår der går i ternetøj og rytter og sådan noget, sådan nogle gangsters. Oh my god. Hvad? Russisk roulette, det er et spil. Et spil, men har man, altså hvad er det for et spil? Det er et spil, hvor man skyder hinanden. Nej, det synes jeg bare er så mærkeligt. Altså, hvordan kan det være et spil? Det er jo en morderleg. Ved du hvad, det her det gider jeg slet ikke mere. Ja. Ja, det var så Amalie. Nu skal vi over til Peter, som jeg vil give nogle spørgsmål. Nu skal vi interviewe dig, Peter. Hej. Hej. Ja, første gang du så Amalie, hvad tænkte du så? Hende skal jeg sgu bare knæppe. Altså, jeg får sgu da stiv pik på et sekund. Ja, okay Peter, men hvad hedder det? Altså, du er jo kommet sammen med Amalie, er det ikke rigtigt? Jo, det kan jeg godt nok. Når hun er til koncerter og synger for hendes fans og sådan noget, hvad laver du så? Jeg skulle være hjemme og se hende. Altså i tv'et, eller bare på YouTube genudsendelser, eller hvad ser du? Altså, og begge ting. Hvad synes du om Amalie? Amalie, hun er bare en dejlig person. Hun kan rigtig godt have blondindom, ikke også? Det kan alle sammen være på hende, altså. Hun er bare en rigtig sød pige, og hun er en rigtig sød pige. Ja, værsgo. Ja, hvordan har du det med at bo sammen med hendes mor? Altså Amalie siger jo, at hun er meget underlig, og det er hun jo ikke. Altså Amalie, hun kan godt være sådan lidt hårdtrængende nogle gange, med hun skal have sin vilje og alt det der, men jeg synes, at hendes mor, Lotte og Amalie, de er lige så strenge nogle gange, kan jeg godt sige. Hvordan har du det med at bo sammen med Amalie?
og når hun har været med i Paradise, og det har du jo også. Hvordan var det? Ja, det var meget, altså det var meget sjovt at være med i Paradise. Man kunne godt få en negativ kommentar af, at man var sammen med Amalie, og selvfølgelig har nogen lavet en sang med, at Peter kan lide Nam. Det er jo også meget stolt over. Men hende jeg rigtig mest kunne lide derinde, det er nok Amalie, men den med mest klippet, det var nok Melissa og Stina. Ja, altså, du havde jo nogle andre flirt, mens Amalie er smidt ud. Hvad vil du sige om det? Ja, sådan går det jo nogle gange, altså. Men falder fra en pige, altså jeg kunne også godt falde for dig, altså. Ja, Men nu er jeg altså i kæreste med Amalie. ja. Jeg tror, vi siger tak for et rigtig dejligt interview med Peter. Yes. Og nu må du gerne komme ud. Tak. Ses du? Ja, hej. Ja, det var så de 2 interview med Amalie og Peter. Vi ses i God Aften Danmark senere. Hej.